fuck sker der til? Ingen idé. Kaosland, vi styrer land. Alt for meget, vi kan ikke fatte. Skavne bag, 100x! vi spiller stort. Nej! Kaosland, sammen er vi gjort. Det står det der! Roman, hvad fuck? Det får ikke mange penge, det der! Kommende connections, umiddelbart. De der ting, der står der. Ram lige. Nej, hvor er det? Okay, fint nok. Bare en pot, bare en pot. Ja, okay, fedt. Jack. Nej, Kom med. Pot. Ja. Okay. Ja. Der er to points. 2 pots. Kom nu. Log in. Vi skal have fucking multi. Okay. Vi skal have psyko-multi her. Log in. Der skal komme multi nu. Multi. Ægte multi. Log in, seriøst. Okay. Nej, men det er nu, der skal komme multi, gutter. Lige nede i hjørnet der. Kom, multi. Okay, Okay, det er Det er flot indtil videre, Det Bam, gutter! Hvad så, mand? tilbage. Første bonus, gutter. Kom nu, en regnbue mere, Kom nu lidt. Regnbue. Ja, tak. Kom så. Kom med noget pot her. Kom med noget pot. Eller guld. Guld og pot. Fuck it. Nej, det kunne ikke lige et eller andet, okay. Kom nu. Pot. Yes. Ja. Multi ned ved den pot. Ja, kom med en pot mere. Det er en til pot lige nu. Okay, det er fint nok. Varm stadig. 100 kroner eller sådan noget. Ja, tak. Hvad er det for? Vi har jo fået næsten pengene tilbage fra hånden, gutter. Kom nu lidt. Hurtigt. Vi skal have en hurtig expander. Jeg er på træerne. Okay, det er fedt. 8 Nej, det er godt. expander. Okay, fint. Og så ind på anden hjul. Unreal. Kom nu. Bare nu, med det samme, for det overstået. Kom nu. Første eller Unreal, kom nu. Smid lige en til. Eller max centerline ud over det hele. Lad det være, troll, kom nu. Ja, tak. 100x, Okay. 100x, Please, 8x. 8x. 8. Okay, Varm. okay. Vi skal have en til på tredje. En til på tredje. Eller bare max simple line. Okay. En på tredje. Max simple. Kom på max simple. Det bliver stadig godt. Rigtig flot, gutter. Kom nu lidt på tredje. Kom med en på tredje. Kom med en på tredje. Top symbol. Ej, Wild skulle have været rykket. Okay. Wild skulle lige have været en til siden. Kom. Allerede prof. Hvad så, mand? Hvad sker der? Kom nu lidt. Kom nu, en på tredje her. Kom nu, anden sidste Hvad er spil. vores RTP, gutter? Kom nu. Det er stadig flot. Men den kan nå det endnu. Den kan nå det endnu. På tredje. 500 kroner hit. Det er minimum 500 hit. Den kan nå det på tredje. Kom nu. På tredje real eller top symbol. Top. Okay, Max simple. det er fint. Og full line, det er en Hvor two-step. er det fucking brandvarmt, det der, gutter. 2924. Gutter, 2 bonusser i streg. Hvad så? Bro, hvad sker der? Ægte snak, sådan der. Hvad er det, der foregår lige nu? Okay. Det kunne være rigtig flot. Det kunne være rigtig flot. Kom nu lidt. Connect mere. Kan bare lige hurtigt hits. Connect mere. Hits en regnbue. Nej. Den bliver ved. Okay, pot. Vent, pot Varm. allerede. Kom med en pot. Okay. Kom med en pot mere, eller x. 10x! 10. 4x, det er flot stadig. Det er ikke fedt, det der. Hvor er det fucking hjertedødt, det her. Sindssygt, gutter. Gutter, hvad sker der, mand? Kom, Re. Hvor fuck skal de hen? Kom nu lidt. Oj. Connections. Hvad er vores RTP, jeg svæver? Kom nu, flere connections. Vi kan godt lige få en regnbue mere på det her. Men pot? Okay. Vi skal have en mere. Fuck, er vores RTP. Vi har average x på 700x. Eller hvad 500x, sorry. Det er fuldstændig hjernet det. Kom nu lidt. Du kan ikke dø her, det ved jeg. Du er brandvarm. Den er død nu, Nej, Skyb dig til, den er død. Ej, hvor er det sygt. Hvor er det sygt at komme med en major på det der. Kom, regnbue nu. Se det ske. Kom nu lidt. Er det klar? Det er bottom. Så med den. Okay, hvad så? Hvad så, boys? Det er sgu da fint. Varmt det der. Hvad er der sgu ikke, vi fucking ikke klage over det her? Hvad er der sgu ikke, vi ikke klage over? På en train bonus? No way. Kom nu lige. Okay, hvad fuck, jeg har ikke brugt det så. Skal have en masser af de der lyn. Kom med de der lyn. Ja. 50 af dem. Lad os se. Kom nu lidt. Jeg tager. Okay, pot. Guld i det mindste. Bøj, mand. Ej, hvor er det efter der. Okay, diamanter. Okay. Diamant, lige nu. 10x. Gang 10 det mindste. 10x. Okay.
Okay, Ja, det Så var det jo ret. Sygt kortet, by the way. fuck, man. Ja, tak, mand. 100 x igen. Hvad er vores RTP? Seriøst. Hvad er det? Crazy. Kom nu. Ubehageligt. Bare mønter. Mønter på sidste, kom nu. Okay. Diamant. Fuck. Ikke det efter der. Ej, det var 100 x plus. Lad os lige prøve at logge ind. Ja, prøv at det skal stadig tage sig sammen her. Mønter, kom nu lidt. Ja, det var rigtig først. Ja. Switches, kom nu lidt. Switches. Ellers bliver upgradet til superbonusen. Også fint. Ja. Switches. Okay. 1. Wow. Så okay. Kom nu lidt. Switch. Ja, tak. Ja. Enig. Nej, det var rimelig lort, det der. Øj, for satan. Switch. Og lad lige kunne vi have den rolig. Okay, switch igen. Kom nu lidt. Kom nu. Smid nu mere end en til. Kom nu. Ej, hvor er det beskidt. Det kunne godt være. Nej, der var ikke engang noget, der connectede. Det kunne have været godt, det der. Okay, switch igen. Wow. Er du så siger wow til, bror? Det ringede op, man. Switch, kom nu. Ash. Kom nu med en switch her. Sidste. Kom nu lidt. Du kan godt. Switch, den sidste. Okay, Hvis lige... Oj! nej, vi mangler ikke. En til switch. Jo, kom nu. Det kunne være big der. Det er kæmpe det her. Hvis det bliver wild. Please be wild. Det er kæmpe. Vent, kom nu. Wilds, please. Switch igen. Wild. Jo, en til switch. Nej. Det havde været fucking max. I har til spil. Nej, umuligt. Nej, umuligt. Wild. Det er wild. Kom nu. Nej, så lortsymboler. Hvad er respekt for det der? Gutter, jeg kan da blive massakret frem for lidt. Det er sæt, Hugo! Hvem er det, der bliver massakret? Hvor kan det så sur, mand? Kom nu, mand! Det er fucking crazy det her, jo. Hvad sker der, gutter? 9k cash out. Kom nu lidt. Kig, mand. Vi næsten er på 10. 9k fucking cash out, drengene, mand. Hvor er det sindssygt, seriøst. Det er ikke det der super stik. Men det er fint, vi får bare en rød jack. Kom, rød jack. Jo, vi fik den. 4x, vent hvad? Så hvis vi rammer nu, så får vi 4x. Straight flush. Oh, no way, wait. 6. Straight flush. Spar 6. Nej. Jo, men perfekt her. Fint. Bare hit. Træk. Sorry. Ja, tak. Godt. I stille. Luksus. Hvad? Hvad? Lad os gøre det igen. Hvad fuck var det? What? Fuck, hvor fedt. Der var lige en spurning på 4. Eller en dame, så er der trips. Kom, jeg er der 10. Eller trips. Hvad? Men hvad? Kom nu! Boys, men hvad? Vi lavede lige over 2 lag der. Ja, ingen idé. 800! Boys, hvad fuck sker der, seriøst? Men så er det Discord på min mainskærm, så jeg ikke slår med at kigge på den fucking stream hele tiden og bagud hele tiden. Altså. Gå lidt. Læsgame. Ja. 100x! 100x! Nej! Boys! Hvad? Hvad fuck? Det står det der! Det står det der! Roman, hvad fuck? Det er fucking mange penge, det der! Lad os gøre det igen. Kaosklanen, vi styrer natten. Alt for meget grin, vi kan ikke fatte. Skærmene blinker, vi spiller stort. Kaosklanen, sammen er vi gjort. Kaosklanen.